Jeg har været skadet nu i 3 år efter en meningitisvirus, som man jo egentlig antog nok bare skulle fortage sig, når jeg havde haft det, og så skulle alt blive godt igen. Det har den så ikke været. De ting, man prøver på at leve med efterhånden, som dagene går, og man prøver på at finde sig selv i en ny rolle, det er meget, hvad skal man sige, nyskabelse af identitet måske et eller andet sted, i forhold til, at jeg ikke længere kan være på arbejde. Nå, undskyld. Ja, men ja. Lige præcis også den her tanke, jeg også haft. Ja. Men fanden er jeg? Hvem var jeg? Ja. Hvem var man, og hvem man blev til? Præcis. Der er altså forskel. Jeg synes i hvert fald, at man havner meget i de her situationer her, hvor den første periode, der går rigtig meget fornægtelse i det hele tiden. Det der med, at man siger, det skal nok komme igen, jeg skal nok blive god igen. Den der følelse af, at man bliver mindre værd, den sniger sig sådan ind på en selvværd. Det bliver bare sådan lige så stille, bare sådan fnullet i stykker efterhånden, som man finder ud af, at man bliver sådan skubbet lidt ud på kanten hele tiden. Man begynder at opdage, at man er afhængig af nogen lige pludselig, som man ikke sådan havde haft brug for før. Altså, hvorfor er man afhængig af alt det her? Men så småt så begynder det også at være et billede af, ja, der er bestemt nogle ting, som jeg har brug for, og der er også nogle ting, som jeg har brug for hjælp til. Men når det så er sagt, så er der også rigtig, rigtig mange ting, jeg stadigvæk kan selv.